Rackfest, a.k.a. Bedækfest, a.k.a. Flagfest, a.k.a. skal vi knæpfest, a.k.a. skal du have noget kæpfest, a.k.a. jebba-debba-debfest. Here we go! Johnny Tilly Jesus, er vi stadig klar på det der Rackfest content? Prøv at se, hvordan vi knubber os op af hinanden. Det er lidt homoerotisk, men jeg kan lide det. I like it. Bare knub noget jern op af hinanden. There we go. Boom. Tak for det. Bruger ham lige som bande. Ham, der er den hvide bil, der. Tak skal du have. Jeg bruger lige dig som bande. Sorry. See you. Er vi stadig klar på det Rackfest content? Hvis vi er, så fyr det like. Bare gør like-klappen. Like-klappen. Ja, det er noget meget unikt til min kanal her. Min kanal har en like-klap. Ligesom sådan, det er sådan en slags pirat-klap. Der er mange, der har en knap. Jeg har en klap. Men hvis du kunne gøre pirat-klappen, unblue-dappen, dit-dappen, dig. For når man trykker på den dernede, så går den fra grå til blå. Det er et lille gratis rim, det skal ikke tænke på. See ya! Ham der, han lå nummer 1. Nu ligger han ikke nummer 1. Fordi det gør jeg. Hvad fanden sker der for ham der? Fast freak. Hold da op, så kom ham i den blå bil igen. Han er mad, fordi jeg smed ham ned på en anden plads. Det vil jeg selvfølgelig også være, hvis det var mig. Vi har allerede kørt 4 laps på den her bane her. Den er ekstremt lille. That's what she said. Hun blev ekstremt skuffet. Who cares? Nu må du tage en taxa hjem og græde i den. Okay. Vi ligger stadigvæk nummer 1. Der er mange biler, vi skal lige have en inderside på her. Hold da op, ham der i den grønne, han fløj der helt ud til publikum. Whoop! Apropos at kigge på publikum, lad være med at gøre det. Okay, jeg ligger faktisk nummer 2 nu, fordi ham i den blå bil. Så i det her. Ham i den lille blå bil, han lå nummer 1. Og så fik han bare en eller anden mission i livet om, at han skulle bare køre ham der i banen, så det endte med, de begge to fløj ud i hegnet. Hvad? Det var nok, altså, man kan lave dumme valg her i livet. Det var nok det dummeste valg nogensinde. Han var så fast besluttet på, at han skulle simpelthen bare have ham der kørt af banen, at, ja, amen, sørgeligt. Just sad. Nogle mennesker, ikke også? Nogle mennesker. Han fik bare sådan et dødsblik i øjnene, og så ville han bare køre ham af banen. Jeg ved, hvor han ligger henne nu. Jeg overholder ham sikkert med en omgang eller et eller andet. Jesus Christ, mand. Er det ham der? Ej, det var en grøn bitte bil, er det ikke det? Hold da kæft. Er I okay? Alright. Helt sikkert. I kører ikke meget i vejen. Ikke meget. En lille smule kører i vejen, okay? Jeg tror, jeg skal flytte det der cam lidt op, så I kan se kortet. Am I right? Alright. Vi fik guld. It's all good. It's all good in the hood. 2K. Like it at. I like it. Lad os lige prøve det her time trial noget. Jeg synes, det er tough med det her time trial noget. Men de giver rigtig god fame. Og fame kan man bruge til at købe ting for. Blandt andet dope biler. 57,6 sekunder. Det er det, vi skal slå for at få bronze. And I like bro. Ja. Okay. Ja, altså man kan sige, at vi slog 57 sekunder, fordi vi kørte kun i 2 sekunder. Så på en måde slog vi det. Men det gælder også selvfølgelig om at gennemføre banen. Lad os lige prøve igen. Okay. Lækkert nok. Det er faktisk en fin start. Bortset fra, jeg har driftet for meget. Det er ikke godt at drifte, så mister man simpelthen så meget momentum. Okay, lad os prøve. Jeg væltede tynden. Så I det? Jeg væltede tynden, uden den sprang. Det var sindssygt. Det her sted til gengæld. Hvad skal jeg her? Okay, jeg skulle bare køre lige... Okay. Jeg havde ikke lige fattet, at jeg bare skulle køre lige ud. Jeg vidste ikke, at jeg skulle køre lige ud, okay? Goddammit. Hvorfor er det også... De laver også nogle forvirrende baner. Det giver ingen mening for mig. No mening. Okay, here we go. Den her gang gennemfører jeg. Giv mig lige det her forsøg her, og så har jeg den. Giv mig lige det her forsøg, og så har jeg den. Okay? Here we go. Nu har jeg den. Jeg har den nu. Johnny. Der er lidt for meget driften rundt her. Tak skal du have. Så er den der. Ja, 57 sekunder. Here we go. Easy snipe. Jeg sniper den her tid. Og jeg skulle bare køre lige ud her. Selvom banen ser ud som om, jeg skal til højre, så skal jeg bare ignorere det fuldstændig og bare køre lige ud. Ja. Kør bare lige ud. Sådan der. Skal jeg bremse lidt her, eller hvad? Nej, ikke rigtigt. Okay, så kommer der lige zigzag her. Skarp sving! Det klarer vi egentlig super godt, hvis jeg skal være helt ærlig med jer, og det skal jeg vel. Hvad sker der så hernede? Der kommer et hop. Åh gud, lige ind i et skarp sving. Det er aldrig godt, når man ikke har dækkene på jorden. Så er det lidt svært at styre bilen. Vi skal helt til venstre her. Og så skal vi helt til højre. Og så skal vi den her vej. Og der har vi målstregen. Very dope. 55 sekunder. Easy. 55,9. Men vi skal faktisk være over et sekund hurtigere for at komme op på sølv. Og jeg tænker, at vi kan nemt flække en sølv. Vi flækker lige sølv, og så går vi ind i et andet race, hvor vi bare skal flække folk. Altså gennemsmadre folk. Fordi jeg er kommet for at flække nogle kofanger og noget lækkert. Så vi kører bare lige den her omgang, og så er vi videre. Bedre den her gang. Vi drifter ikke så meget.
Hvilket gør, at vi kan få lidt mere fart på. Kom rundt her. Allerede nu er vi foran på tide i forhold til, hvad vi var sidste gang. Undgår der. Og her der kan jeg vist bare give den sådan... Okay, nej, jeg kan ikke give den fuld gas her, fordi vi skal dreje her. Og hvis jeg kommer udenfor, så... Nej, så bliver jeg penalized for at køre uden for banen. Okay, og det er med sur forhud, når det sker. Okay, nederen. Hvordan gør vi det derhenne? Jeg vil lige have sølv. Og det kan vi nemt få, fordi jeg er virkelig god til det spil her. Vi kommer lidt ud af skid her. Gap swing, there we go. Hvordan... Hold kæft, det var sindssygt det der. Vi drifter lige rundt om den sådan der. Det er her, ikke også? Jeg tror, vi skal bremse bare lige lidt, så vi kan få svinget. Og det var faktisk dope, det der. Det var faktisk rigtig lækkert, det der. Og så skal vi have en højre her. Ja, og så zigzag. Jeg tror, jeg får meget fart på her, eller hvad? Nej, det er okay. Det er okay. Jeg drifter faktisk lige igennem dem der. Vi er hurtigere den her gang. 100%. 100%. Jeg tror sgu, det er sølv, det her. Hvor jeg giver den bare noget gas. Bremser lige ned her. Rammer perfekt rundt om den der. Giver den bare gas den her gang, fordi jeg ved, at målstregen kommer. Okay! Slap nu af. Sølv. There we go. Johnny Tittergy. Jeg sagde det jo. Ha' lidt tålmodighed, okay? Have a little patience. Jeg er klar, hvor meget fame jeg får der. Mange tusind. Når ugen den er om, den der weekly challenge, nailer den sølv. Det er meget fame. Og vi skal bruge fame for at købe de lækre biler. Hold da ferie, nogle modstandere. Hvorfor er jeg i en sofa, når de andre... Okay. Ja. Jamen, klart. Hvordan... Okay, hvordan skal jeg overleve... Hvordan... Det her, det kan I ikke mene. Det er jo ikke... Det er jo simpelthen ikke på nogen måde færdigt her. Hvad? Hvordan... Jeg forstår ikke, hvordan er det, jeg skal vinde det her... Altså, kan jeg køre ind og overtage den her lastbil? Må jeg tage din lastbil? Må jeg hijack din lastbil? jeg har det sådan lidt... Jeg har det sådan lidt wreckfest, ikke også? Jeg har det sådan lidt wreckfest. You are... doing it wrong. Hvad holder ham der lastbilen egentlig og laver? Altså, hvad er det hans gameplan er? Og bare sidde fast i grøften? Jeg forstår det ikke. Men det her, det er jo umuligt. Det her, det bliver sådan en, jeg ikke gider at køre en masse gange, fordi det kommer til at frustrere mig for meget, kan jeg mærke. Fordi det er umuligt for mig, det her. Jo, vi har meget fart på, men hvordan skal jeg undgå dem? Jeg kommer jo til at flyve, hver gang jeg bare snitter en af dem. Okay, faktisk sygt nok. Vi er kommet helt op på en femteplads. Man kan sige, hvis jeg når forbi dem, så er det nemt. Fordi jeg kører hurtigere, end de gør. Men det kræver ligesom, at jeg når forbi dem. Okay, der er en majtærsker ude i skoven, helt sikkert. Kommer lige en monster truck ind foran mig der, helt sikkert. Okay, ved du hvad? I skal ikke tage af mig. Jeg ligger mig bare lige herude. Jeg ligger mig bare til at dø herude. Det er fint. Ja, der kommer min sofa, så. Ja, super. Jeg ligger mig bare lige til at dø herude. Det skal ikke tænke på. Det kan ikke tænke på. Altså, hvis jeg får en inderside. Hvis bare jeg kommer foran, så kan jeg faktisk nemt køre det løb her, fordi... Hvis jeg kommer foran, som jeg vil sige, så kan jeg nemt vinde, fordi jeg kører hurtigere end dem. Men det er så lidt nederen, jeg starter tredje sidst, fordi det gør, at der er ret langt op til... Ja. Jeg tror ikke helt, hvad det er, jeg... Okay, ja. Yes. Jeg tager simpelthen bare en inderside her. Jeg breakdanser lidt på hans hjul. Ja. Jeg tror, vi har den. Jeg tror, vi har en majtasker på nakken. Ja. Yes. Ja. Jeg synes, jeg sagde på et tidspunkt, at det ikke var en, jeg gad at tage for mange gange, fordi den ville frustrere mig for meget. Jeg ved ikke, om jeg har trukket den udtalelse tilbage allerede. For jeg synes, jeg har taget den flere gange, end jeg egentlig magter allerede. Den der monster truck, den er faktisk low-key røvhurtig. Den skal vi passe lidt på. Den kører fandme hurtigt. Jeg tror måske, monster trucken kan følge med os. Drømmestart. Vi ligger nummer 5 her. Vi har fået god plads. Skal vi bare gå efter indersiden? Ej, hvis jeg bliver sandwich her, så er jeg færdig. Hvis jeg kan få en inderside her! Ej, det var ærgerligt, vi kom til at køre... Vi wall-climbede den der bus. Wow. Okay, bare lige hold tungen lige i munden. Det her, det kan godt være løbet, hvor vi har den. Go. Let's go. Ja, tak. Ej, ikke drej for meget mod mig. Jeg skal ikke sandwiches. Hvis jeg bliver sandwichet af den bus der, så er det GG. Fordi det er mig, der kommer til at flyve, og ikke bussen.
Okay, vi tager lige noget fart på her. Ja tak. Kan vi få en inderside her? Det ville være fantastisk. Det kan vi. Så er der kun lastbilen tilbage. Let's go, let's go, let's go. Vi kører monster hurtigt. Helt sikkert, helt sikkert. Så når man kører i en sofa, så dækkene, de vejer åbenbart mere end jeg gør. Så man flyver bare af helvedes til. I like it, helt sikkert, ja. Det giver mening. Vi har godt nok meget fart på her. Ja tak. Nej, nej, Busman. Busman, don't do it. Don't do it, Busman. Han har godt nok meget fart på ham, Busman der. Okay. Okay, vi har stadigvæk en runde tilbage. Vi har stadigvæk en lap tilbage, og jeg tager i hvert fald to af dem på langsiden her. Jeg vil gerne have en inderside. Kig lige, tak skal du have. Det var den første af dem. Jeg tror også nok, jeg skal få ham her i svinget. Okay, det var ved at gå meget galt, det der. Ham monster trucken der, han kører legit hurtigt. Har man sgu ikke sikker på, at vi bare sådan lige kan overhale, vi kommer alt for langt ud. Okay, det er som om, han prøvede at ramme mig, ham der. Han kørte med ud efter mig. Amen, hvad? I går jo søst for sindssygt efter mig. Okay, der kom så en hel kavalkade af... Jeg skulle godt være, at vi skal tage til takke med sølv her, fordi ham monster trucken der, han kører så godt. Wow. Giv mig lige noget place. Ja, ja. Åh, lastbil. Lastbil, vil du ikke nok? Lad mig være. Bare lad mig være. Det vil jeg faktisk gerne bede om. Sådan helt MeToo-agtigt. Lad være med at røre ved mig. Det er der, jeg er lige nu, kan jeg mærke mentalt. Bare lad mig være. Lad mig være. Do not touch me. Jeg skal bare have lov til at komme forbi her, uden jeres klistrede fingre rager på mig. Tak skal jeg. Så tager vi lige et epic swing her. Epic swing. Lastbilen er arter her. En fjerdeplads. Det er faktisk godkendt. Det er godkendt. Tænker jeg udenbart. Sæt. Nej. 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 Really. Der er målstregen. Really. Altså vi... Der var målstregen simpelthen. Really. Er det sådan I vil lege? Så siger jeg bare til. Jeg sagde engang, at jeg ikke ville køre det her løb flere gange, for jeg kunne mærke, at det var noget, der frustrerede mig meget. Jeg kan faktisk allerede mærke nu, at den udtalelse, den havde jeg rimelig meget ret i. Men ved I hvad? Nu har jeg fået lidt erfaring. Jeg ved, hvordan man skal knække koden her. Jeg ved, hvordan man kommer til at køre godt løb. Og det kommer I til at se nu. Indersiden. There we go. Væk med dig, Busman. Jeg skal bare lige... Jeg kan nå at redde den endnu. Jeg kan nå, hvis bare de... Ja, det er utroligt mere. Men det er også bare nederen. Ham der monster trucken, han gør det samme hver gang. Jeg har sygt optræk, men jeg kan ikke komme forbi. Fordi så kører han bare ind foran mig hver gang. Og det er hver gang. Okay, kom så. Ikke hegnen med på vejen, tak. Amen, kan vi please lade være med at pille hele hegnet ned? Det der må være noget pedelarbejde. Det skal jeg ikke rende rundt og lave. Bus, jeg sværger. Flyt dig. Okay, here we go. Fræk yderside. Så er vi der. Ja. Jeg kan nå at redde den. Der er lastbiler og busser, der flyver om ørerne af mig. Men jeg kører den hjem som en champ. Jeg synes faktisk, vi gør det rigtig godt her. Vi ligger nummer 9. Selvfølgelig ikke prangende, men jeg sværger, det kan lynhurtigt gå den anden vej. Prøv nu at se den fart, vi ligger for dagen her. Ja tak. Vi har rigtig meget fart på. Kan I følge med? I don't think so. This is pure speed. Der er en monster truck, der lige kørte ind i træet. Der er en bus, der lige kommer ud foran mig på vejen. Wow, han skal huske at se sig for i begge retninger, inden han bare lige kører ud i trafikken på den måde der. Inderside, thank you. Inderside. Og just like that, ligger vi nummer 2. Jeg sagde jo, det var nemt den her. Rigtig nem. Og ham der, jamen det er GG. Vi tager bare lige en lang side her. Er god plads. Det er kun mig og ham. One on one. Det er en one on one nu. Og ærligt talt, jeg taber ikke one on ones.
kalder mig Johnny One-on-One Gade. Det er sådan en slags mellemnavn. Og der har vi den. Fuldstændig clean. Jeg rører ham ikke engang. Fuldstændig clean. Piller fuldstændig pynten af ham. Viser ham, hvordan det er, man spiller racing games. Hold da ferie, han bliver ydmyget. Ydmyget. Og der har vi den. Sofa Johnny. What a legend. Der findes Apex Legends, det er spillet. Og så findes der A Legend. Og det er mig. Det er mig. Okay, der kommer en Monster Truck med rimelig høj fart bag mig. Hvorfor? Hvad sker der her? Han har virkelig meget fart på ham der. Hvor kom han fra? What the fuck? Han har virkelig meget fart på ham der, Monster Trucken. Hvor kom han? Han rammer mig nu. Jeg kan se ham på kortet, han. Hvor kom han fra? What? Hvem er du? Hvor kom du fra? Jeg kan ikke... Jeg kommer til at køre galt her. Jeg kan ikke komme forbi den der Majtasker, tror jeg. Åh! Oh! Nej! Nej! Det her, det kan jeg ikke længere. Jeg har ikke mental psyke til at komme... Altså... Mit mentale velvære kan jeg ikke klare at køre den der igen. Der kan jeg lige så være ærlig med at sige, det kan jeg ikke mentalt holde til. Det her til gengæld, det kan jeg sagtens holde til mentally. Fordi det her, det gælder bare om at flække folk. Bare køre ind i dem. Smadre dem. Og det elsker jeg. Det er noget, jeg kan forholde mig til. Hvad så der? Det kan jeg forholde mig til. Vragdelen, der bare flyver all over the place. Jeg kan lide det. Hvor gang i nogle multipliers her. Han er sådan allerede død, ham der. Jeg har allerede fået et wreck. Jeg har fået et wreck efter 18 sekunder. Hvordan er det muligt? Jeg hader den bane her. Vi havde en rigtig fed multiplier kørende. Og så på grund af alle de hop, der i den bane her, så rammer man ikke hinanden, men man hopper over hinanden. Jeg hader den her bane. Faktisk, det kommer lige i tanke om. Det er en rigtig lorte bane. Så vil jeg prøve at ramme nogen her, men jeg bouncer op og ned, i stedet for at ramme folk. Jeg hader den her bane. Den er umulig at få guld i. Den er designet til, at man ikke skal ramme hinanden, men bare hoppe over hinanden. Det er noget rigtig pis. Så er der ham der, som jeg heller ikke ramt. Det talte ikke som et hit. Åh, alle de bakker her. Måske vi bare skal holde os på det flade stykke her. Det kan man da forholde sig til. Kommer ind der. Ja tak. Hold da op. Ordentlig hit han fik. Jeg kan lide det. That's what I'm talking about. Ja tak. Bare blive ved med at flække ind i folk. Der. Resetter lige, fordi vi er kommet lidt for meget ind. Og holde stille der. Der. Lige før vores multiplier den døde, men vi holder den kørende. Still going. Rammer ham der den gule, please. Ja tak. Rammer ham der. Det talte ikke som et hit. Okay, det edder med bullshit. Vi er lidt heldige, at der er en, der kører lige ind foran os. Det er bare heldigt. Ham der, han ligger bare til at blive fuldstændig penetreret. Men det tæller så kun som et hit, hvilket er lidt noget skrald. Vi ramte ham der i luften. Altså, det er godt nok et sindssygt run, det her. Folk, de flyver bare over det hele. Det der tæller ikke som et hit. Nu sætter vi puffet okay til ham. Tæller ikke som et hest. Og der mister vi altså vores multiplier. Multiplier. Men stadigvæk. God start, god start, god start. Altså når man rækker en efter 18 sekunder, så kan man ligesom ikke rigtig klage. Jeg skal lige prøve at få noget fart på her. Vi har bronze lige om lidt. Vi har 3 minutter igen. Jeg tror det er okay. Kæmpe hit der, man. Kæmpe hit. Bronzesikret. Bronzesikret. Jeg kan lide det. Okay. Ham landte vi på. Det talte simpelthen ikke som et hit. Jo. Jeg har brug for at ramme nogen her. Der. Et hit. Og et wreck. Vi er faktisk 2 wrecks her, hvis vi rammer ham der den orange. Boy, jeg har brug for at ramme dig. Lige i ansigtet. Ham der, det er også fint nok. Jeg har brug for at ramme en her. Ham der. Wreck. Ej, jeg var så tæt på at få ham der den grønne. Han var så low, jeg sværger. Hvis vi havde ramt ham, så havde det været wreck. Og der var sindssygt. Der er wreck her. Det når ham sgu ikke. Okay, fair nok. Stadig lidt over 2 minutter. Stadig good times. Det skal nok gå. Jeg er ikke nervøs. Men jeg kan bare ikke rigtig ramme nogen her, hvilket er rigtig skidt. Lad os lige prøve at fokusere her. Vi har stadigvæk 2 minutter. Der skal til at ske noget her. Jamen, jeg rammer jo ingen. I den her hoppepudbane her. Jeg rammer jo ingen. Ja, nu bliver jeg nødt til at... Jeg bliver nødt til at reset. Vi har lige spillet 30 sekunder. Jeg tror ikke, jeg har ramt nogen i 30 sekunder eller sådan noget, hvilket er super duper nederen. Der er ham den grønne igen. Ej, han drejer af. Hvilket er lidt noget skidt. Nej, det er. Jamen, den her bane! Alt det her hoppen op og ned, mand. Man kan jo ikke ramme nogen. Jeg hader den bane her. Jeg hader den virkelig.
Alt det der hoppepis der, man. Man bouncer bare hen over hovedet af hinanden konstant, uden at ramme. Det er virkelig bare nederen. Jamen! Jeg hader den, virkelig! Kæft, jeg hader den bane her, mand. Oh, her er et hit, her er et hit. Mandehit. Hold da kæft, et hit. Vi slår os lige ind på sølvpladsen der. Ej, det var ærgerligt, vi ikke ramte ham der. Hold da kæft, der bliver vi selv lige prikket til. Skal jeg lov for. Kæmpe hit, vi får der. Ham der, han kunne faktisk godt afgå ved døden. Ah! Det er svært lige at vurdere, hvilken vej han endte med at køre. Lad os se, om vi kan ramme ham her. Hold da kæft, mand. Prøv lige at reset. Det er altid lidt risky at reset, fordi så kommer man lidt langt væk, og det er ikke sikkert, man kan nå at ramme nogen. Men det gør vi simpelthen der. Kæmpe flæk. Ej! Og så går tiden altså. Og det talte ikke som et hit, det der. Ham ramte vi ikke, selvom det kunne have været et wreck. Der er to wrecks der. Jeg synes godt nok lige nu, der ligger de sådan lidt uheldigt til os. Hvor et kæmpe hit der. Der er 9 sekunder igen. Vi mangler 1000. Det bliver desværre en sølvmedalje. Ham der rammer væk, fordi vi bare hopper. Jeg hader... Altså jo, det kan lave... Man kan få nogle sindssyge hits. Altså hvis man sådan rammer nogen sådan lige på vej op af en bakke, og så bare kaster dem op i luften. Men ellers så synes jeg virkelig, de der bakker og dale og ramper, de er lort til det her. Fordi det gør bare, at man bouncer op og ned og ikke kan ramme hinanden, og man hopper over hinanden og under hinanden, og jeg hader det. Jeg synes faktisk, det er sådan lidt ødelægger. Jo, det kan give nogle rigtig fede skud. Altså nogle fede billeder, hvor man sådan ser en, der bliver skubbet op af en ramper og bare flyver op i luften. Men det er så sjældent, det sker. Jeg synes, det giver mere frustration, end det giver glæde. Jo, hvis man ikke var presset af at få en bestemt score, så havde det måske været sjovt nok. Men det der med, at man er presset af at hele tiden skal ramme nogen, så synes jeg virkelig, det er skrald, fordi at det er så frustrerende, at man ikke kan ramme folk, fordi man bouncer rundt. Det her løb her, det æder med kaos. Hold da kæft, mand. Vi kører 5 laps i de her legetøjsbiler her. Okay. Whatever. Whatever. See ya. See ya! See ya! Det er det her, det kan jeg lige. Hold da op. Okay. Wow. Okay. Wow. Okay. Hvor er... Og sygt nok, jeg ikke faldt af. Og så falder jeg af ved at køre over noget jord. Okay, det er bare... Jamen, der er jo bodies everywhere. Let the bodies hit the floor. Sindssygt. Hello. Jeg bruger lige dig som bremseklods. Jeg håber, det er orden. Pas på betonmuren, boys. Hvad ligger jeg her? Nummer 9. Det er sgu ikke prangende. Nu ligger jeg da i hvert fald 8, fordi ham der er han. Han deltager ikke i ræset længere. Okay. Jeg pløjer bare ind i ham der. Du har den samme bil som mig. Stop med at kopiere mig. Tak. Ham der er i toilettet. Han kommer til at have en dårlig dag. Troede jeg. De er så pænt hurtigt. Det. Øj! Åh! Dig der sidder på kummen. Kan du have noget ownage? Hvad så der? Tak skal du have, tak skal du have. Flyt lige din bil, mand! Prøv lige at flytte din radiobil. Hans radiobil, den fortsat bare uden fører. Og bare klar på ting, helt sikkert. Faktisk, okay, sving det der. God fart. Rigtig fin fart. Vi har alt for meget fart på her. Hvad ligger jeg? 5? Ikke godt nok, Johnny. Ikke godt nok, ikke godt nok. That's not good enough, Johnny. Vi har brug for mere fra dig. Altså, jeg har fandme, har jeg overhovedet fået en guldmedalje i dag? Jeg tror, jeg har ikke kun fået sølv, faktisk. Det er rigtig skidt. Hvad så der? Sorry. Sorry, it happens. Beklager, it happens. Nogle gange, så skal man bare lige passe lidt på, fordi det sker. Hold. Ej, vi har eddermame fart på her. Er det en sofa, der ligger nummer 1? Jamen, de er faktisk også røvhurtige, de der sofabiler. De er rigtig hurtige. Eddermame et dårligt sving, det her, mand. Jeg mister alt momentum. Okay, vi er stadigvæk lige over en lap til at gøre det godt igen. Jeg hader det sving her også. Okay. Sofaen der. Altså sofaen der har nogle vilde optræk. Vi så det jo selv i den det race, hvor jeg kørte mod lastbilerne. Det der, det går rigtig hurtigt. Okay. Frygtløs. De kalder mig frygtløs. Det kalder de mig. Frygtløs. Okay. Easy. Drifting. Easy. Kæft, man, jeg kører som en gud. Hvad skal jeg ikke det? Intet mindre.
Jeg bremser i god tid den her gang, fordi det her sving, det er noget rigtig lort. Bedre. Okay. And there we go. Guldmedaljen. En hel lap før tid. Fint. Fint sving. Fint sving. Men sofaen, han presser os lidt. Han er nede på en anden plads, og han tænker sådan lidt, jeg kunne godt bruge noget guld i mit liv. Men gæt hvad, så må du ud i en min og grave efter det, for det bliver ikke i det løb her, du får det. It's not gonna be in this race. Eller hvad? Eller hvad? Eller hvad? Eller hvad? Jeg drifter simpelthen lidt for meget her. Wow. Ej, jeg har styr på det. Jeg styr på det. Jeg styr på det, man. Ikke? Jeg styr på det, man. Jeg fuldstændig styr på det. Kæft, det kører bare guld videre. Bra, husi gang. Husi gang gang. Så fik vi sgu noget guld. Jeg elsker det. Okay, så vi har kørt Time Attack, som er den ugentlige. Vi har kørt de her fire boys. Skal vi tage Season Challenge? Der er 13 dage tilbage i sæsonen. Rally-sæsonen. Som sagt. Der er kommet den her hot bomb i shoppen. Den koster 500.000 fame. Vi har knap 100.000. Den er virkelig dyr. Den er også cool. Hvis ikke der kommer noget federe, så er det den, vi sparer op til. Man får 20.000 fame, hvis man kan komme ind for guld her. Søgst 5 minutter for guld. Det her, det er en rigtig lortebane. Altså, jeg var kort inde i den her challenge i min sidste Wreckfest video. Det er virkelig lang tid, hvis vi sidder og game for en runde. Men lad os prøve, jeg one-shotter den her. Jeg kan lige så sige det, jeg one-shotter den her. Jeg one-shotter den. Og det kan godt komme bag på mange, men jeg one-shotter den her. Fordi jeg ved, hvad det handler om. Det handler om tålmodighed. Og der er rigtig mange, der rage-quitter den her. Rigtig mange, der har rage-quittet og bare sådan lidt, det gider jeg ikke det her. Det kan jeg ikke finde ud af. Ligesom mig i sidste video, hvor jeg bare sådan lidt, ej, det tager for lang tid det her. Det gider jeg ikke. Så jeg ved, der er rigtig mange, der bare har raged og sagt, ej, det gider jeg ikke. Så tålmodighed vil altid sejre. Her kommer lige slalom. Prøv at se, hvordan jeg har tålmodighed til bare at æde den her slalom. Æder den bare. Nemt. Æder den. Videre. Videre. Nej, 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 nej. Seriøst, seriøst. Så får vi penalty, fordi vi bare lige træder en lille smule ved siden af. Vi får også lige 100 millisekunder der, fordi vi cornercutter. Slap sgu da af, mand. Slap sgu da af. Er det sådan noget, der gør, at jeg ikke får sølv? Vi får ikke guld. Altså, det gør vi ikke. Vi får ikke guld. Men sølv er helt sikkert en mulighed her. Okay, Vi two-shotter den. Der er one-shot, og så two-shot, hvor man lige sådan one-two-punch. Altså sådan lidt Mike Tyson, ikke også? One-two-punch. I kender det fra boxing-verden. Det er bedre one-two den, end at one-shot den. One-two-punch, meget bedre. One-two-shot den her. Nu kender jeg allerede starten af banen her. Prøv at se, hvordan vi æder den meget hurtigere end sidst nu, for nu kender jeg ligesom ruten. Her skal man bremse, for ikke at flyve lidt for meget, og det gør vi. Alt under kontrol. Det er sindssygt så aggressivt, den straffer ind for at være uden for sporet. Det er virkelig sindssygt, så meget man bliver straffet for at være uden for sporet. Man burde helt seriøst bare køre rigtig langsomt, så tror jeg, man nailer den. For jeg tror simpelthen ikke, der er nogen, der har tålmodighed. Det er de færreste, der har tålmodighed til at sætte en god tid i det spil her, når man skal køre 7 minutter. Okay, her ryger vi ikke uden for den her gang. Nope. 90 grader sving. Den her gang skal jeg ikke uden for banen. Så kan det bedre betale sig at køre mega langsomt, end at få den der penalty. Okay, så vi kørt et minut. Så der er en syvendedel overstået. Lad os bare prøve at holde den her. Stille og roligt. Ikke gå i panik. Lad os bare prøve at køre den her hjem. Jeg sværger, hvis jeg kører i det her bedstemor-tempo her, ikke også, og jeg bare holder den kontrolleret, jeg tror, det er mere end rigeligt til bronze. Jeg tror simpelthen ikke, folk de har tålmodighed til at sætte nogle ordentlige tider. Fordi det her, det er jo sådan et... Det er jo et rally-spil. Det er sådan et simulatorspil her. Hvor man skal sætte gode tider og sådan noget. Det er slet ikke Wreckfest, det her. Det har folk ikke tålmodighed til. Så hvis vi bare lige kører i det her bedstemor-tempo, stille og roligt, masser af kontrol, så er det klart bronze. Måske sølv. Altså, måske sølv. I don't know. Lad os get it. 70 km i timen, hvor man kører her. Jeg kører 110. Så vi ved, vi har fart på. Ja. Ups. Og så vi holder bare kontrollen. Vi skal ikke have de der penalties, hvor vi... Vi skal ikke have de der... Vi skal... Ja. Ja, du hørte, hvad jeg sagde. Ja. Penalties. Ja, jeg snakker om det. Okay. Brad. Tiden flyver. Der er gået 2 minutter nu. Vi kommer til at... Altså, sniffer vi til noget guld her? Jeg kan være i tvivl, om det her det er guld. Sniffer vi til lidt guld nu? Hvad var guld? Var det 5 minutter eller et eller andet? 5,5 minut? Jeg kan være i tvivl, om jeg sniffer til noget guld lige nu. 5 minutter. Vil du sige, at vi er ved at være halvvejs?
Jeg kunne godt være fristet til at tro, at det her det er noget guld, vi sniffer til. Det er som om bilnøglerne, de dufter af guld. Så lad mig sgu da! Okay. Vil du være? Okay. Ja, ja. Fair nok. Det er okay. Det er okay. Det gælder bare om ikke at gå i panik. Okay, det var måske guld, vi lige smed der. Men sølv. 100.000%. Ja, det kan ikke være andet end sølv. Vi kører som en drøm her. Vi kører virkelig kontrolleret, sikkert. Selvsikkert, vil jeg faktisk kalde det. Altså, det er med selvtillid, vi gør det. Jamen, den er hjemme. Det er den. Den er hjemme. Det er sølv. Tak skal jeg. Tak fordi I ser den her video, boys and girls. Det er en ren sølv, den her. Og hvad var det? Var det 15.000 fame, vi får for det her? Det er rigtig lækkert. Masser af publikum her. Vi vinker lige. Hey, hey. Spiller bare med en hånd lige meget, fordi vi har så meget overskud. Ja, ja. Og vi får ingen penalty der. Fordi vi er bare on top of things. Det er som om, det slet ikke er breakfast, det her. Det er et helt andet spil. Det er Forza. Okay, here we go. Hold dig inde på banen, Johnny. Ja. Højre sving her. Ja, yeah, okay. Ja, ja, ja. Helt sikkert. Helt sikkert. Lille penalty, men ikke noget, vi ikke kan leve med. Det er det faktisk tydeligvis betale sig at køre langsommere, og så undgå penaltiesne. Det er vildt så meget, det er med som med eneste tid. Okay, vi har rundet 4 minutter nu. Det vil sige, at vi skal være i mål om 1.5 minut for guld. Hvilket jeg faktisk godt kunne friste til at tro var en mulighed, fordi vi har altså kørt den rimelig solidt. Hvis man trækker vores penalties fra, så tror jeg, det var guld. Vi kører altså ret solidt, vil jeg bare lige sige. Det er 100.000% sølv. Men bliver det guld? Det er spørgsmålet. Efter vi kører altså virkelig sikkert her. Her kommer der noget slalom. Det påvirker os slet ikke. Det påvirker os ikke det mindste. Vi gør det bare. Ja. Ja. Kommer et hårdt sving til højre her. Vi lige skal have respekt for. Og det har vi. Og vi æder det. Kommer 90 grader sving her. Giver den lige noget gas. Bremser. Bremser i perfekt tid her. 90 grader sving. Easy. Aldrig været nemmere. Guys, der kommer en slalom her, og så tror jeg faktisk, målstrengen kommer. Vi er ved at være på de 5 minutter. Vi sniffer til guld. Jeg tror, guld var 5,5 minut. Ja, det kunne godt blive en gulder. Og lige se, hvordan vi æder de her sving. Slalommer den helt af. Okay, vi er over 5 minutter nu. Vi har 1.5 minut tilbage til at få guld. Det kunne vi fandme godt få. Hvis jeg kan se målstrengen på kortet lige om lidt, så går jeg amok. Så går jeg selvsving. Hvilket jeg faktisk tror, vi kan. Kæft, vi gør det fandme godt. 5.19. Jeg tror, det er sådan 5.40 eller sådan noget for guld. Og vi æder altså bare de her sving her. De her bumps. Kommer hårdt sving til højre. Og så tror jeg sgu, målstregen er der. Men det skal også til at være. Jeg vil også gerne indrømme, det er til at være. Hårdt højre sving. Semisving her. Ja. Og så kommer der et ret hissigt sving, vi skal respektere her. Og så er vi... Okay, nu er vi godt nok ved at være oppe på 6 minutter. Hvad fanden sker der? Jeg synes, vi kører brilliant. Hvad sker der? Hvor fanden er mål henne? Hvor fanden er mål? Okay, det her det må være det sidste stretch. Det er her, alle publikummerne står. Ej, det er godt kørt. Okay, hvad er guld? Det kan ikke passe guld var 5. Det er jeg for god til. Altså... Vi kan køre fandme hurtigere. Vi er på 6.15. Altså, det er 100.000 sølv, det her. Der kommer målstregen. Det er 100% sølv. Måske ikke guld. Altså, det mener jeg. Det kan ikke være andet. Fordi vi kører som en drøm her. Sidste sving. Vi skal ikke have nogen penalty. Der er den. Målstregen. 360 no-scope hen over den. Men hvis... Jeg forstår bare ikke, hvis Jamen så hvordan er det, man reporter box i et spil? Det skal vi lige... Det er godt. 3, 2, 1. Det er... Hey!
have min outro. Hey, din mor er en gravko. Jeg har 5 kanaler. Følg dem alle sammen, ellers er du vist en spasser.